Det her er den nye Ford Custom 2.0 EcoBlue Diesel 136 hestekræfter med automatgear. Bilen er redesignet fra bund til top. Fronten har fået en helt ny grill med krombar og Ford Signature LED forlygter. Kabinen er udstyret med en 13-tommer touchskærm og lige bund, så den er behagelig for alle passagerer. Rattet kan tilkøbes, så det kan vippes og laves til en arbejdsplads med plads til computer, eller du kan nyde din frokost på vejen. Den nye Ford Custom har en lavere indstigningshøjde, så det er nemmere at træde ind i både kabine og varerum. Der er god plads til opbygning med reoler og arbejdsplads og mulighed for automatiske skydedøre i begge sider. Denne bil er udstyret med bund og sider. Den nye Ford Custom opfylder alle dine behov og fås med op til 9 kubikmeter stort varerum og en lasteevne på 1,3 tons. Den her bil må trække 2500 kilo på krogen. Det er fra siden du virkelig oplever den største ændring. Den nye Custom har en totalhøjde på lige under 2 meter, så den kan parkere i de fleste parkeringshuse. Oplev den hos Bilhuset Thybo, Ford i Vissenbjerg.